Jeg må indrømme, at jeg elsker sgu dessert og elsker kage og alle mulige ting. Så i dag der skal vi prøve at lave en ice cream. Det skal du altså bruge. Det smager helt fantastisk. Du laver det simpelthen med udgangspunkt i bananer. Og her der køber du bare de bananer, som de andre ikke gider have, nemlig dem, som er overmodne. Og dem tager du hjem, og så piller du skralden af, og så kan du bare putte dem i fryseren. Så har du altid, så du kan lave noget hjemmelavet is. Så du tager simpelthen bare dine bananer og putter ned i din foodprocessor. Og så tilsætter du lidt vaniljepulver. Og så 3-4 dadler. Og brug gerne dem, der hedder medjool-dadler. Det er altså bare det bedste. Husk at pille stenen ud. Det kræver altså en foodprocessor, der virkelig kan tage fra. Den vi har her, en Magamix. Jeg tror, den har 2 hestekræfter eller sådan noget. Så den kan virkelig arbejde tingene igennem. Alligevel så kræver det, at du lige stopper den en gang imellem. Og med en dejskraber lige får presset tingene ned. Og nu kan du allerede se, at det begynder at blive den her samlede ismasse. Så lader den bare køre, og nu kan du se, at nu får den virkelig fat. Når den så har den ønskede konsistens, så stopper du foodprocessoren. Og så kan du eventuelt blande nogle ting i, der lige giver let at bide i. Her der bruger vi hele boghvide kerner, lidt kakaonips, og eventuelt lidt soltørret morbær. Og det kan du så bare lige røre i med en ske, så det ikke bliver smadret fuldstændig til ukendelighed. Og herefter der skal du bare have det hældt op i nogle skåle. Vi bruger sådan nogle rigtig fine kokosskåle. De er lidt hyggelige at spise af. Og så tilsætter vi lidt toppings. Igen, der bruger vi resten af vores hele boghvide kerner. Lidt af de soltørrede morbær. Og så eventuelt lidt kakaonips. Så har du en rigtig lækker ice cream lavet på bananer. Så super sund. Der kan bruges selv til aftensmaden. Helt fantastisk. Nyd det. Velbekomme.